Hej YouTube, jeg skal lave en telefonfis i dag. Jeg har også sat mit kamera nede her. Nu er det før, så er det heroppe. Jeg sætter dem bare heroppe så. Hovsa. Er det ikke flot? Men jeg skal ringe til en anden random. Jeg sidder her med min mobil. Og jeg finder lige gør lidt sådan her, så I kan høre. Jeg ringer lige til en. Jeg tror, det skal lige se mig hurtigt. Okay. Så er det lyd, så I gør det. Han der. Hallo? Hej, jeg har bestilt en pizza. Hej, siger det. Hvordan vidste du, det var mig? Jeg vidste det. Har du noget at Ved du, sige til hvad jeg YouTube? Nej, faktisk ikke. Jo, du er en freak til computeren. Nej, det er jeg faktisk ikke. Hvad er det så? Jeg er homoseksuel.